Kunne du tænke dig at smage nye og spændende produkter? Så prøv et abonnement fra Smagskassen. Smagskassen er spækket med overraskelser, som giver dig masser af smag og inspiration. Og til en værdi, der svarer til mere end det dobbelte af, hvad du betaler. Så vil du krydre tilværelsen med nye smagsoplevelser hver anden måned. Gå ind på smagskassen.dk og bestil din smagskasse i dag. Hos Smagskassen tilbyder vi gratis levering i hele Danmark. Der er ingen bindingsperiode, og du kan opsige dit abonnement når som helst. Prøv Smagskassen i dag og spice din hverdag op med nye smagsindtryk.